Jeg vil gerne vælge en uddannelse, hvor jeg kan bruge min analytiske tankegang til at skabe innovative IT-løsninger til virksomheder, mennesker og samfundet. Hey, det kan du med datalogi. Det læser jeg. På datalogi lærer vi at designe og udvikle sikre og brugervenlige IT-systemer. Vi bruger matematik, kreativitet og logik som redskaber, og vi lærer at forstå, analysere og bygge fremtidens IT-løsninger. Skal jeg kunne programmere, inden jeg starter? Det behøver du slet ikke. Halvdelen af os havde ikke prøvet at programmere før studiestart. Vi arbejder både teoretisk og praktisk med blandt andet algoritmer, machine learning, kunstig intelligens og interaktionsdesign. Det kan lyde ret vildt, men vi lærer det hele fra bunden. Der er mange måder at lære alt det nye på. Vi har for eksempel forelæsninger i auditorier og øvelser i mindre hold. Vi har også en studiecafé, hvor man kan få hjælp, og vi arbejder ofte sammen i grupper. Det lyder godt med forskellige arbejdsformer, men hvad med det sociale? Vi har arrangementer som fredagsbar, filmklub og grillaftener, og vi har hyggelokaler med køkken og kaffemaskiner. Vi laver mange ting sammen og har studenterforeninger, der holder fester, workshops og sjove foredrag. Så du får ikke kun en masse faglig viden, du får også et godt socialt netværk på studiet. Hvordan kan jeg bruge uddannelsen? Altså, jeg drømmer om at lave hospitalsystemer, der kan være med til at redde liv, eller at forhindre kriminelle i at stjæle vores data. Kan jeg det som datalog? Ja, der er IT i alt, og der er virkelig mange jobmuligheder. I virksomheder, der laver IT til sundhedssystemet, finanssektoren eller inden for transport. Man kan også lave IT-løsninger til sport og underholdning, starte egen virksomhed eller blive forsker. Okay, det lyder interessant. Jeg vil gerne vide mere om datalogi. Du kan læse mere på bachelor.au.dk/datalogi. Jeg håber, vi ses.